Goddag, Andreas Nielsen. Hej. Chefredaktør her på Fyns Stiftstidende. Cirka 84% af alle topstillinger er optaget af mænd. Jeg vil gerne spørge dig. Jeg kan se her, at du søger position som journalist, og det er jo fantastisk nok med lidt mere arbejdskraft her på redaktionen. Så hvorfor? Jeg har ikke været på arbejdsmarkedet i et stykke tid nu, og jeg kunne godt tænke mig at komme tilbage for at lave noget. Yes. Har du nogen uddannelse eller tidligere erfaring i branchen som journalist? Jeg er fuldt uddannet journalist og fik en nogenlunde karakter. Kvinder får gennemsnitligt bedre karakter end mænd. Gennemsnit, og jeg har arbejdet før som journalist på Kristelig Dagblad. Har du noget, du kan vise mig? Så det er mit arbejde, hvor du har. Yes, den kigger jeg lige hurtigt igennem. Det lyder meget hyggeligt, og Æbler ser også ud til at være en fantastisk institution. Den måde, du beskriver det på. Ja. Har du nogen særlige arbejdskrav? Nej. Børn? Heller ikke. Kæreste? Nej. Men ja. Det tager vi til overvejelse. Kan du arbejde sent? Det kan jeg sagtens. Tidligt? Helst ikke, men det kan jeg godt. Okay, godt. Så ja, men det lyder jo som en meget fleksibel mand. Men tak for samtalen. Vi ses. Ja. Jeg skal nok kontakte dig, hvis du får stillingen. Ja. Tag plads. Goddag. Andreas Nielsens chefredaktør her på Fyns Stiftstidende. Jeg kan se, at du søger en position som journalist. Ja. Det er jo fantastisk med lidt mere arbejdskraft her på redaktionen. Efter krisen og alt det her, du ved. Har du nogen tidligere erfaring i branchen? Ja. Ja, som hvad? Undskyld, jeg ved godt, det er lidt jeg ved godt, jeg skal have min morgenkaffe, ellers så bliver jeg simpelthen ikke til at arbejde med senere i dag. Så hvad? Jeg har arbejdet på Jyllandsposten som redaktør. Yes. Og jeg er uddannet journalist. En af de bedste i min klasse. Det lyder fantastisk. Som sagt tidligere har kvinder et højere karaktergennemsnit end mænd. Fantastisk. Hvorfor vil du gerne søge ind her på Fyns Stiftstidende, når du havde sådan en god position ved Jyllandsposten? Nu er jeg jo uddannet journalist, så jeg tænkte, jeg ville ud og være journalist. Udvide din horisont, altså, det prøver jeg også at sige. Ja, prøv noget nyt. Træk til noget forandring. Det lyder fantastisk. Har du nogle særlige arbejdskrav? Astma, allergier, du ved, noget af den stil? Undskyld. Ikke rigtigt, men jeg vil gerne være hjemme omkring kl. 17. Hvorfor? Fordi jeg har 2 små børn. Nå? Det er stadig mest kvinderne, der passer børnene i huset. Og deres far arbejder sent, så skal også have noget mad, jo. Ja, det skal de jo altid som små nogen. Jeg har selv børn, du ved, så jeg kan godt se gangen. Hvor gammel er dine? 5 og 11. Dejligt. Må man spørge, hvad din mand arbejder som, eller vil du helst ikke oplyse det? Han er kok, så han arbejder aftener. Nå, det er rigtigt. Min nabo er kok, så jeg kender faktisk fedt. Men ja, tak for interviewet. Det var dejligt at møde dig. Jeg har kontaktet dig, hvis du har fået stillingen. Ja. Farvel.